Er I parate, børn? Alright, kaptajn! Og alt muligt andet fra samme bob. Yes, i dag der spiller vi sådan en challenge, hvor man kun må bruge ting fra kister. Eller det vil sige, man må kun bruge våbne fra kister. Og altså, vi må ikke bruge nades og sådan nogle ting. Vi må godt bruge traps, det er det eneste skader, som vi må bruge, som vi kan samle op. Vi må samle healing op fra kister. Altså normale kister og floor loot og sådan nogle ting. Og så er det egentlig bare om at få fat i et skattekort så hurtigt som muligt. Og dele det. Jeg får åbnet det og delt våben ud, så man kan overleve. Og det havde vi en masse games, men vi fik også et par wins. Det var faktisk meget hyggeligt. Så det får I nogle clips af her. Jeg skal lige sige, inden der kommer lige et enkelt klip fra et andet game. Det er fordi, der var i min tidligere video, der drillede jeg Isco lidt. Eller det gjorde vi alle sammen. Hvor der var sådan en bug, noget ved Fatal, hvor man døde insta. Og der, den fik jeg måske lidt igen nu, fordi ja, der var åbenbart et andet sted, hvor det også kunne ske, og det vidste jeg ikke. Og det fik værsker så mig til at dø med. Så det får jeg også et lille klip med. Og så efter det, så går det over til de her challenge clips. Yes. Hvis I godt kunne tænke jer at støtte mig, så kan I gøre det ved at bruge koden KØNE ind i itemshoppen. Og noget I lige skal huske, det er hver 14. dag, da den her kode, der står heroppe, den forsvinder. Så der skal I huske at sætte en ny i. Uanset om det er mig, I støtter eller en anden, så lige sætte en kode ind hver 14. dag. Det vil være lækkert. Men nyd videoen. Hello. Skal jeg ikke i skade med en kanon, vi strænger. Hvor er du henne? Jeg er lige ovenover dig. Ja, prøv at snige dig afsted her. Nå. Ned i knæ. Ej, er der sådan en? Er der sådan en der? Han gjorde det! Ej, jeg tror kun, der var den over ved Fatal. Oh my god. Hvor mange? Er der flere? Wow, hvorfor er det ikke for fikset den nu? jeg vidste ikke, den der var der. Okay. Wow. Er der flere end de to? Jeg tror godt, du kendte. Jeg tror også, du kendte. Det var derfor, jeg sagde, det kan da ikke. Jeg kunne se den over ved det der Forknife. Jeg har ikke set den der. Jeg har ikke spillet hele dagen i dag, eller næsten ikke i går heller. Vi har en challenge. Hvad er det? Jamen, simpelthen skattejagt only challenge. Okay. Skattejagt only challenge, okay. Ja, det eneste sted, vi må få våben fra, det er fra skattekister. Okay, jeg skal lige sende dig med. Vi bliver nødt til at åbne normale kister, men vi må ikke tage noget lootet. Eller ikke healing? Medmindre det er healing. Ja, okay. Ja, healing må vi godt. Kønne, dit outfitting, det sucks. Prøv at høre, er det... Jeg kan godt se det. Prøv at høre, okay, her, jeg kratter mig ikke noget med... Hvad sagde du? Jeg skal jo finde det andet outfit. Jeg kan også se, lige i den her situation, der er det forkert. Men ellers så er det et konge-outfit. Lige i alle situationer. Medmindre du har gemt dig only i marken challenge. Det er jyde-outfittet, det her, så jeg kan se på, at jeg er fra jydelandet. Det har han også. Sådan, ikke? What? Åh nej. Kommer jeg så med en recording nu, eller hvad? Ja. Yeah. Fuck, hvor fedt, mand. Så kommer altid til, hvor dårlig jeg er. Nå, okay. Nå, jeg henter en faktisk kondi. Okay. Nå. Sådan. Jeg har også faktisk kondi. Det har jeg sgu. Du har også faktisk kondi. Ja, og en, hvad hedder sådan en? En X-ray. Energidrik, det er altså bare ikke godt kønne. Og gifler. Det er usundt. Det er meget usundt, det der. Jeg har to poser gifler også. Det er sundt, gengæld. Okay, nu prøver vi min strat, dreng. Prøv at lande der. Okay. Ja. Jeg caller den. Jeg er den første, der finder skattekortet. Siger du bare. Det kunne godt ske. Det er et fucking... Nej, dreng. Sådan. Afsted. Det er den her vej. Jeg har fundet skattekort. Hold da chef for den egen. Så har vi to skattekort. Der er våben til hele holdet, dreng. Ikke? Vi har lige brugt alle hitter, dreng. Sorry. Det er okay. Åbne skat. Det er skar og shotgun. Yeet. Nå, fire våben. Ja. Au, nej, det gider vi ikke, det der. Skal vi ikke ind og angribe noget? Jo. Der er en, der står bag lige ved det der træ der. Der er også et par stykker her. Ham oppe er nok. Julemand. Nice. Der er nogen, der glider ind. En anden julemand, der prøver at risk. At, han er headshotet en julemand. Nok. Sidste julemand står... Ja, jeg ved ikke, om det er sidste, han står også. Han er ramt 30 skjold. Det er jo en absolut lille. Jeg har min egen fight herovre, kan jeg så se. No. Åh, oh, klart. Okay. De er to herovre. Ej. Fuck. Kan vi redde det? Han er død. Næs på vej væk på fort. Han er nok. Og der kommer en sniper også. Der er en sniper. Han er lidt svag. Det der. Jeg ikke kan. Ja. Og selvfølgelig også Nå, du skal spille herinde.
Er det kritisk? Fem på mig. De er døde her alle sammen, tror jeg. Ej, det er fandme, ja, der er to. En nok. Ja, han var lukket. Der er en mere herude ved mig i zonen. På man tør. Oh my god, det kan jeg ikke nok. Jo, han kommer over mig. Han er low. Han er ramt 30 hvid. Okay. Jeg bliver snudt. Jeg er altså smuttet. Ja, bare det, Jon. Nu er vi out. Det er ikke et bål eller eller andet. Nej, jeg har men et chok. Vi skal finde et naturligt bål. Det skal Mumin nok have. Ja, jeg gør det. Han får launch. Han har 100 skjold. Nej. Pis! En ned på Mumin. Ja. Ja, han er ramt for skjold. Er den anden væk fra minus væk, eller? Nej, han har ikke HP her i mig. Der er to dernede. Der er også en Bright Bomber. Bright Bomber er ikke deres kørn. Ja, vi har en af dem. Har 30 HP her i minus. Bright Bomber er 10 HP her. Og en mini. Så. Han hen. Gerne, de kommer. Jeg har 200 med os. One Bomber. Oh my god! Ikke nok. Åh, der er fucking ikke nogen match. Jeg havde vundet den, hvis jeg bare havde match. Nu lander vi der jo. Så skal man også være god. Nej, med gifler i munden i hvert fald. Ej, det er der. Det smager godt. det bringer held, ikke? Mhm. Og hvis det ikke er nok held i den første pakke, så åbner jeg bare en pakke mere. Igen! Drenge! Sådan. Okay, hvad sker der? Jeg har sagt, at jeg er bedst til at få skattekort herude. Jeg finder den før dig. Jeg skal bare lige gætte mig frem til, hvor den er henne. Hvis der ikke er skattekort herude, ikke? Hvor da kæft, det er godt gættet, hvad det er. Pis. Scars og shotgun, ja tak. Jeg føler, jeg er meget langt væk fra jer. Var det en kæmpe omvej, jeg tog? Jeg har lige åbnet tre kister. Skal vi tage en shotgun hver, så? Jeg tog det, ja. Jeg tror ikke, der er lootet, men der kommer en zone, der gør, hvad det er smart. Hvordan splitter man? Nå, sådan jeg så med bakser. Men det ligner, det er et skattekort, de lige har samlet op. Ja. Det betyder faktisk, at våbnet er nogenlunde good to go, ikke? Au. Det er ikke godt. Har de set mig? Altså, jeg har ingen våben. Det er jo slet uheldigt. Ja, det jeg ved ikke, om de... Jo, de... Nu står jeg og gemmer mig her med dig. En nok. Nice. Der er en oppe i boksen lige op vest. Han har en enkel. Amen, ja. Au. Jeg tænkte, jeg går under det der. Der er to over ved dig, Køl. Mhm. Ja, nok er to. En, der bygger sig op mod mig, kan du kan se ham. Jeg har kun shotgun at skyde med, jo. Jeg kommer op. Du er ikke skarm. Hvad gav jeg sidst, som han kunne gøre noget også? Han ramte 100 skjold. Han død. Hvad er mit skattekort, der? Det var en Dan Turret. Jeg tror måske, det er den, du har set. Nej, men jeg tror, de er nødt til at tage den, fordi jeg er ligesom her gode ting. Ja, der er en skat lige her. Der er en chok herovre, fedt. Så det, du siger, det er... Så er spørgsmålet jo om... Må de ikke have fået 2 AK's 295 for det, den skat? Det tror jeg, du har ret i. Er det der, vi tager en undtagelse, så siger det må vi godt nå. Ja, det tror jeg. Ja. Drenge, skal jeg lige vise jer noget, jeg har lært? Er I klar? Kig lige. Se, hvad god jeg er blevet til at bygge. Er I klar på det der? Oj. Så gik det lige. Det gik godt til første to. Ja. Er det, prøv lige at se det der. Det er fremskridt. Det er bedre end mig. Ja, det er bedre end Isko. Han gider ikke engang prøve. Prøv at se, det her det er, hvad jeg kan bygge. Er du klar? Ja. Boom. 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 Hvordan? Har du lige det på dig selv? Lighter, så jeg løber lige ned igen. Jeg har også lært at lave tårn. Et tårn. One by one, eller hvad? Jeg ved ikke, nej, hvad det hedder. Nej, tårn, kønne. Et tårn, nå, kønne. Et tårn, ja. Tårn. Altså, er I på... Når I skal med guys? Jeg kan også lave tårn. Er I klar til at se mit tårn? Jeg lægger noget guld. Og så skal man lige... Oj. Jeg har været... Altså, her er der en åbne skattekist med en guld på 90 siden af. Så det tager jeg lidt ligesom... Prøv lige se det her, mand. Joing. Der er været andre skatterider. Jeg tror, de er ude sydøst, så vi skal ud og boxe mod dem. Isko, skal du have en P90 her? Jeg har en P90. Så tager jeg den med. Prøv lige se mit... Drenge, har I set mit tårn? Prøv lige at være stolte af mig her. Jamen, der er lige fight. Jamen, der er simpelthen en fight nu. Du skal ud og bruge dit tårn for real nu. Yes. Ah, jeg blev sniped. Fuck. Oh my god. Og de er det, der mistet. Jeg fejner mig, det får du ikke lov til. Nope. Du skal edit den ud bag den. Der er en, der bare står smart. Ja, det er sgu lidt fedt. Fuck, nej, jeg er ikke vendt. Åh, nu kommer zonen også. Det er fordi, der er halv pris på kronen. Eller dinneren, eller hvad det er. Dine, ja, dine. Nej. Der er helt vildt meget kamp hernede.
Der er to for ens pris. Altså, Mumien var en maniac før, da han gik der omkring. Der er altid kommet derud. Jamen, Saki, der er to for ens pris. Jeg skal da være med. Det skal du da. Der er nogen, der har åbnet et skattekist her, og der ligger en guldpind egentlig ved siden af. Ja. Om det er ikke en boogiebombe. Og fuck, det er han. Ja, han er... Ja, jeg tror, jeg har det. Altså, lige om lidt, så... Hvad fanden lavede jeg? Udsat en marker. Udsat en marker. Det kunne jeg høre bare på lyden. Jeg har åbnet fire kister, og jeg har stadig ikke fået noget smidt. Kan de være i alle kister? Ja. Ja. Oh, nej, det er kun én type kister. Det er den der specielle grønne kist, man ikke... Nå, jeg så faktisk, at det er en lyserød kist, de var i. Hvor skal vi hen? Hvorfor altid Sanke, der finder det? Ingen idé. Fordi jeg var aldrig blevet alt. Det er fordi Sanke, han bruger sådan noget fint skattekort-hack. Wow. Lige præcis det samme sted to gange i træk. Jeg troede ikke, bare gør sådan, at man kun kan finde det, hvis det er, man har skattekort. Fuck, det var også en turret. Var det en turret? Nej, det var et hoverboard. Okay. Det er sgu også næsten det samme. Ja, yeah, shotgun, AK og RPG. Jeg lader... Vent, der var fem våben i den her. Jeg lader en RPG og en AK og en shotgun. Nej, der er en her. Der er en her. Jeg har en RPG. Mamma, ikke igen. Jeg tager den der, eller hvad? Der er et helt hold her. Lad den her. Nej! Og tager shotgun. Jeg skylder mig på mumien. Jeg ved ikke meget. Vi skal have overkamp. Hvad var det, Kenya, dreng? Det... En hvad, sagde du? Nej, hvad laver de? De burer mig inden. Nåååå. Kommer til at BM dig. Ej, hun den... De danser til mig. Nej, mumien skal kratte mig finde dig i det der. Hold kæft, det er hyggeligt herinde, mand. Men vi kan da godt gå på en redningskjort. Nej, så spørger jeg ikke. Hvor gæt så ned? Ej, det var simpelthen lidt sjovt, det der. Jeg tror, jeg skal... Vente på det. Det er selvfølgelig fedt, det der. Det er jo mig, du spiser, ikke? Nej, jeg kan ikke. Og i det var lige fedt. 100 skjold. Jamen, der øverst af de forskellene var om... En her ved mig, han har ramt 100 skjold, ligesom. Ja, men altså... Jeg ved ikke helt, hvad du tænker, jeg har ikke en RPG. Begge de andre hvide. Jeg har ikke lagt skud nu. Jeg går pikke. Jeg lige der. Der danser den. Har du intet op i? Oh my god. Der er noget guld ud i søen, hvad er det? Krat, I er med endnu en turret. Fuck. Du kan ikke hisse den, Isko, eller? Isko, han er timer. Oh, nej, Isko! Han er ikke røget, vel? Kran, jeg med et dårligt tidspunkt, det der Isko. Hvad? Han er tilbage. Hvad skete der? Min mor banker lige på. Prøv at høre, der kommer bortsløft der eller noget. Det er slet på. De prøver på, men jeg spiser dessert. Puh. Jeg tror, de sidder i den boks. Jeg kan stadig ikke markere. Jeg tror, de sidder i den boks 165. Joink! En, der er nok. Nice. Absolut det første. Han havde en rift. Og så under trap lige under. Okay. Og det er. Der er flere nede i den boks lige under jer, tror jeg. Jeg tror, det er skudt dernede. Næh. Ligger en nok her. Han første er. Altså. Ja. Og der er en her. Hvor fanden er han? Lige det der, når jeg siger her, ikke noget mere. Ja, under. Han tager trap. Han går i panik. Han er i fuld panik. Han er fuld panik. Han står bare og skyder over mig. Der er trap. Absolut, det er dead. Hvor er der vandet lidt? Der er en, der bygger sig op. Han er ude på siden af din boks. Han er nok. Nej. En mere nu, du er mega. Fuck. Nej, jeg kan sætte den væk. Jeg ramte 100. Jeg ramte 100. Hvad er det? Han prøver at lege med mig her. Han fik mig. Han prøver at lege med mig? Ja, men han er sådan en mærkelig edit, han lavede, og så... Så kan jeg lige forbringe på, han lige gjorde det ret hurtigt, og så... Ja. Jeg ser ham! Han er også syd med en sniper. Det er trendy, at lave sådan noget der. Hold da shift! Skal jeg lige kaste en hopbold på ham? Hopbold? Lige der. Lidt længere over. Ja, bare rolig, jeg har en shotgun, bare rolig. Skal vi conquer hen mod ham? Det kan vi gøre. Har du det, Nisko? Hvad? Har du conquer? Jeg har ikke mere med conquer. Jeg har ikke, jeg er ikke så højt. Man skal ikke komme til at trykke til siderne. Nej, du skal kun have dobbelt vinde. Altså, han står lige i kanten af solen. Han står lige... Okay, hvad er det, hvor solen var? Kom med, jeg konger med jer, Sisko. Hvad?
Tak, I tag den lige. Prøv lige at tælle lige ned. Så tager vi den lige i samspil. Okay, okay. Mumi tæller sned. Jeg har ikke konger, men... 3, 2, 1... Hvad? Hvorfor har jeg ikke den der? Fordi det er højere tier. Den er højere tier battle passet. Hvor er det godt, hold kæft. Borgli, jeg skal nok tage første skud med min boost. Okay. Hvor er han henne? Han er deroppe, der står. Okay. Kan vi komme op til ham herinde, tror du? Ikke under byg. Han har set os. Han er så med. Han squatter. Han har pickaxe i trappen. Han er tabt, han er, og han ved det. Han ved også det der. Han er intimideret. Det er sgu en mulig, det der. Kom nu, du må. Det skal han ikke være en del af. Han er sgu bange. Ja. Hvad skal vi gøre med ham? Det ved jeg ikke. Vi havde ikke tænkt det længere mere. Nej, det havde vi ikke. Han dropper alt. Tør vi også det? Nej. Tør vi det? Okay. Jo! en RPG. No. Det er bare nu, han går amok lige om lidt. Nej, nu kom stolen. Han er hurtig end os. Han er hurtig. Løb! Han har ikke altså, vi kan, vi kan bare body ham med vores pickaxes. Det kan vi også godt. Jo. Og kongen stadig enormt. Ja, men vi skulle kunne sådan få lidt med zonen, tænker jeg. Den er simpelthen for hurtig, den zone der. Åh, oh, fuck. Okay, skal I bare pickaxe ham? 3, 2, 1, go! Han flygter! Hvordan? Åh, konga. Hvor er det, jeg græder hen? Jeg kan ikke græde. Han får den der så. Den der busk der. Mit første win i sæson 8, mand. Sådan. Og hvilken win? Jamen, jeg har da sagt, det er 2 for 1 pris. Det er derfor, det er, man skal derhen. Jeg er inde i vulkanen. Det er varmt. Eskæring har den. Ja, det bliver lidt noget dårligt. Vi skal ud af zonen. Det er lige meget. Vi skal vende. Simpelthen på mig. Jeg tror, vi skal derud et eller andet sted. Jeg kan ikke se en lige nu. Altså, jeg er den eneste, der undrer mig over i Fortnite, de der små alfa, der piver, når man glider. Små alfa? Jamen, mens man glider i luften, så lyder det som små alfa, der sådan skriger. Hvad har du røget? Nå, de der gingerbread, de små gingerbread mænd, eller hvad? Nej, den der lyd, der kommer, når man glider, den der... Ja, okay. Og det lyder som alfa? Ja, sådan små alfa, der er bare stive, som bare... Stive alfa. Små stive alfa. Yes. Jamen... Nej, okay, det var mig. Ja... Yeah. Det er ikke, hvad du snakker om der. Nej... Det er så heldigt. Shot. Fuck. Kønne... Jeg overlever. Nej! Oh my... Det var et millisekund, wow. Det er så halvdelen af vores våben, der røg der. Tak, bimse. Vandation er kommet ud hernede. Jeg har også en dejlig vink, du vil gerne se. Fuck, kommer en hoved på mig med en shot. Det er jo ikke for. Kommer 2 i mand i hoved på mig med en shot. Ja. En nok. På de dumme fodboldskin! Ja, hvad så? Han hedder Bimse! Bimse computer! Hvad så? What the fuck? Hvem er den superior Bimse nu, var? Ja, han får den største loserdans, han har fået. Hvad fanden gider jeg hedder Bimse? Hvad så Bimse computer, altså? Er der en shotgun? Nope. Der er inget. Hvor tager vi så hen nu? Hvad for den lame? Ui. Der er ingen kage for. Kan jeg holde min i den? Jeg er i vulkanen. Hvad fanden laver jeg her? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg skal væk her. Der er nogen hernede.
Oh shit. Jeg kan se to gliders, der står i luften. Det er ikke mig et våben, skal jeg kraftig minde. Hvad er det, du har en skar, ikke? Jeg lægger min egen det her. Dagen, hvor jeg ikke sætter en turret op. Nej, det gør ikke. Jeg kommer en lige sådan der. Oh shit, der er to. Ja. Jeg tager high ground. Kæmpe high ground. Der er en af dem, der meget gerne vil op til dig. Nej, det er godt, det er nok. Der er en mere. Sådan, mumi. Der er et 80 skin. 80? Nå, skin. Er tre mand nede i boksen, der er tid. 80 skinnet skal bare sprays. Han er headshot, han har 10 liv. Jeg blev nakket op fra. Tror han skjold. Du blev nakket op fra. Det er nok. Jeg ramte ud. Hvad med? Ikke mumi igen. Han er død. Ikke dans på ham. Han har en shotgun ham her, det har jeg ikke. Kævlede det der. Jems, hvad? Nå, du har været der inde i vulkanen foran. Jeg har fundet skattekort, let's go. Ja. Ja, der er ikke nogen strøm der. Ja, det ved jeg godt, men jeg tror ikke forholdet af mit sidste game er bare hoppe direkte ned på lavaen. Det gør så det game her. Ja, det tager man forholdet med sig. I kan heller ikke rest mig. For jeg hænger oppe i loftet, jeg kan ikke rykke. Hvorfor tog jeg damage på lavaen egentlig? Det gør man. Hvor fanden gjorde jeg ikke til det sidste game? Jeg tænkte sådan, nå, det gjorde jeg ikke sidste game, så gør det bare igen. Så. Jeg har shotgun til den her. I en suckerskin er tagget på skjold, og på den bed for en. 42. Ja. Han har set mig. Jeg var for mest ikke huske, når han ramte mig. Nok en. Kæmpe first party. Der er en, der er helt oppe. Der er en grenade launcher. Det var mig. Jeg kan ikke se mere fra. Han er ikke noget skørt nok. Er de flere grenade launcher? Eller bare den samme? Jeg tror bare den samme. Sockerskin. Mange til sockerskin. Der er en, det kan godt være, han wristede ham, du nokker. Der er en, der kommer ud af boksen henne vest. Okay. Jeg går rundt om. Hvor er han der? Han er locked igen. Godt prøve at bygge mig om her, ikke? Prøv at føle sådan, du ramte en heavy sniper her. Der står en i den brickbox der. Han har en heavy sniper. Det er en nok. Jeg kommer fra zone. Det er en øverst. Okay. Ja, kommer fra mig. Han er vild her med mig. Der er en døde. Død. Oh, fuck. Ja, det gør jeg det samme. Hva? Hvad er det for noget? Nå, det her. Mhm. Hvad graver jeg op? En skat. En pump mere. Og AK's. Flere chocks. Jeg kan ikke bygge. Jeg kan ikke bygge! Jeg kan ikke bygge! Jeg har ham. På den sidste. For helvede kan jeg ikke bygge! Og hvordan var det den sidste? Fik en 0 kills. What the hell? Hold da kæft, et game. Jeg er her nu, drengen. Hvor kæft, jeg kommer sent. Hvordan var det? Okay. Fantastisk. Du fik lige så mange kills, som jeg ikke, og jeg ved en vulkan. Så kan det ligge der skattekort her? Hvad heller der, om der ligger et skattekort der? Det er godt, det der, Kønne. Der var jeg ikke lige nu til nu. Dansk, den er mod... Hvad hedder det i strålen? At om bag vulkanen, det tror jeg, den er. Klik for sanden og klik. Ja, om bag vulkanen. Hvor er der ikke en gejse her til at få? Ja, den har jeg over. Den er mig. Ja. Okay. Oh shit, jeg blev skudt på. Hvorfor fanden blev jeg skudt på? Der er en, hvad helvede? Okay. Jamen, det er der slet ikke tid til, vi skal ud og finde skat. Jeg blev også skudt på, what? Hvad han laver han? Oh my god, det blev så der er en bag ved mig. Der er der en imellem jer, ude på sådan en lille løg. Han er nok ham heroppe. Det er en, der ikke er enormt på ham. Det er en, hvor han har en chok, som jeg ikke har. 110. Sådan. Gik. Jeg følte, jeg var med. Sådan. Nu bliver jeg splittet. Kønne, hvad laver du? Det var ikke mig, jeg har hoppet selv ud over.
Ej, jeg var meget... Der er en kanon herinde, hvis der er. Jamen, jeg... Det er bare for langt. Jeg overlever uden. Jamen, jeg har 75 HP, jeg kan godt prøve. Jeg tror bare, jeg dør. Nå, lige med, der, med. Der er bål lige her. Ja, jeg... Bare gør det, du fuck. Ikke gør det, ikke gør det. Jeg blokker dig, kødder! Kom så, kødder! Ja, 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 der hjælper jeg dig lige. Selv tak. Selv tak, kødder! Åh, du rykkede med, ev. Wow. Ej, det så godt ud, du fløj lige af det, ev. Oh my god. Oh my god, de er dårlige. Holy shit. De står bare lige på mig. De er mega dårlige. Men de er virkelig tryhard. Det er jo blive rigtig overbakket her. Det er nice. Der er... Sammen med en elite agent. Du havde en skar, det var din skar, jeg havde ikke op, Emma. Men der kom en kanon, kønne. Nej, ikke den der. Den anden, Silence. Oh. Silence, kønne! Hvor han? Den har han ikke. Den må ligge inde med... Ham, den har den. Og så ned. Og så til højre, ind der, nej, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig, lige frem, lige frem, ja, yes. Godt fundet, mate. Det var sgu en shot, kom. Og en har hoppet ned for mig. Her en, ja. Jeg kan ikke hoppe, jeg kan ikke. En med mig, ja. Her en i min buff. Nej, han, ja, han nåede dust, fuck. Den der mig. Jeg er bare nede. Hvad? Oj! Fucking, jeg fik rundt. Wait, how bad? Okay, du tænker. Fuck, en chok, jeg fik. Wow. 3-0 kill wins i dag. Woo!